Hvad laver du, Stine? Jeg gør det, Stine gør det. Hvad skal den? Hvad skal den? Ind i munden. Ind i munden, Stine. Hold da ikke. Nej, din guffe luffe. Skål. Og du skal se den her. Ja. Jeg er lige ved at optage, at Stine, hun hygger sig helt vildt med noget flødeskum her. Det begynder at gå lidt stærkt nu. Stine. Er det god? Åh, vi kan næsten ikke følge med. Åh, det går stærkt nu. Åh, igen. Åh, hvor kan vi følge med? Åh, der kom en finger mere der. Skider ikke. Åh, var der også lige en rosin. Stine. Så, slut. Stine. Slut, Simmer.